Hej alle sammen og velkommen til denne video. I dag skal vi lige ind i Rema, og I kan lige få lov til at se, når hende der er kørt væk. Så ja, jeg går lige bare til her. Så I kan se, det er den her Rema i Rønnede. Så ja, jeg står bare lige og filmer min tør, fordi jeg er sådan, jeg må ikke filme andre i nærheden. Jeg må ikke stå og filme dem. Jeg skal have tillid af Rema og filme dem. Så ja, jeg filmer lige hernede. Jeg skal have en vogn. Ja, kan du hente den ud? Banke søger mig. Sikker alt muligt. Så ja, det siger jeg lige.